Velkommen til Naturnørd. Denne her gang, der er et helt andet sted i landet. Hvilket I kan se, der er fuld af klipper herover. Her hvor jeg står, der er der også klipper. Jeg står faktisk rimelig højt og kigger over en stor dal. Jeg er nemlig taget til Bornholm, men først så skulle jeg sejle. Så lagde vi an ved Bornholm. Fantastisk flot by. Og så de næste 2,5 dag, der er jeg her på Bornholm og skal til, det er fordi det er Naturvejledernes årskonference, hvor man igen i år har samlet 140 naturvejledere på en ø, så vi ikke kan stikke af. Og så i denne her gang i år skal det handle om FN's de 17 verdensmål. Det bliver sindssygt spændende. Ind imellem alle de ting, jeg skal, rent arbejdsmæssigt med alle de andre kollegaer, så har jeg nogle ting, jeg gerne lige vil vise jer, som jeg lige har flettet ind imellem. Herovre på min Bornholmer-tur. Så hvis I vil se med, hvad jeg har oplevet her på øen, så følg lige med i denne gang af Naturnørd. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Yes, det er Bornholmer-turen. Den havde jeg glædet mig så meget til. Og første dag, vi var herovre ved en træsiden. Der var der alt muligt blandet, vi skulle hele tiden arbejdsmæssigt. Der havde jeg altså ikke lige tid til at drøne ud og opleve en masse spændende i naturen. Så for day one kommer der ikke rigtig noget. Men jeg springer lige hurtigt videre til i morgen tidlig, dag 2, her på årskonferencen. Så. Godmorgen fra Bornholm. Det er dag 2. Klokken er 6 om morgenen. I kan se, at solen står op herovre. Det er lidt tidligere om morgenen. I hvert fald for mig. Lige i dag er det ikke normalt, men lige i dag, fordi det blev lidt sent i går. Sådan er det, når du samler 140 naturvejledere på en ø, som ikke har set den anden i et helt år. Så går snakken lidt for meget, og det blev lidt for sent. Men jeg er tidligere over, fordi der er de lokale naturvejledere har arrangeret en morgentur for de morgenfriske. Det må jeg åbenbart en af, fordi at, de vil gerne vise os det lille projekt, de har ude i Almindingen, hvor de her, de går europæisk bison. Så vi skal bare afsted. Jeg håber, at vi får set dem, men jeg krydser fingre. Så er vi kommet herind. Jeg er lige lidt stille, for at vi ikke skræmme dem. Vi er inde i Almindingen, og vi er lige kommet forbi det første lille mosestykke her. Der var 4 stykker råvildt. Det er også altid godt at se. Men vi satser på at se lidt større dyr. Men jeg går blandt de forreste, så jeg er ikke den eneste afsted. Jeg har 4 gode folk med her, og så er vi kommer der rigtig mange naturvejledere ned bagi. Jeg er ikke den eneste, der gerne vil opleve de her bisoner, europæiske bisoner. Men om vi kommer til at opleve dem, det ved jeg ikke. Jeg må ud og lede. Vi prøver lige at gå op ved det her fugletårn og kigger ud over, så vi ser, om vi kan spotte dem herovre fra. Lad os se. Ej, det er i hvert fald en fed udsigt. Jeg må lige have gang i kikkerten. Umiddelbart kan jeg ikke se dem, så vi leder lidt videre. Jeg har lige taget en afstikker fra gruppen i håb om at komme ind i skoven og måske selv spotte de her store kæmper, som går herinde. Og jeg tror, jeg er ved at nærme mig. Man kan i hvert fald se deres fodspor. Jeg kan se ud over bisserne. Så er der skovsyre. Lille morgensnack. Næste spor af bisserne. En LORT. Jeg leder stadigvæk. Selvom de er store, så kan de være svære at finde. Jeg er lige kommet ud til den her lysning, i håb om, at bisserne gik herude. Jeg kan ikke spotte dem, men der sidder en vendehals og synger herude i sted. Kan I huske den? Jeg har lavet en vis med vendehalsen, hvor jeg fangede den i blåvand. Den her fugl, som er helt kamufleret. Det er lige nemt så et stykke bark. Vildt fed fugl, og den har sådan en meget karakteristisk sang på sådan et. Ja, jeg kan ikke helt sige det, men den har en meget karakteristisk sang, og den sidder og synger herude. Fedt. Hvis I kan høre det. Der er træner i luften. Jeg håber, de kommer ind over her. Det gjorde de ikke. Yes, så fandt jeg dem. De står herinde. Jeg kan ikke se, hvor mange der er endnu, men de står derinde. Men de står lige en 100 meter væk. Og de vil helst have
dem, som, som har stedet her. Vi holder en rigtig god afstand til dyrene. Men jeg prøver lige at komme en lille smule tættere på, men når man kommer så tæt på, at jeg rent faktisk kan zoome ordentligt ind på dem, det må vi lige se, men yes, de er der. Der var de. Der står i hvert fald en enkelt en her. Jeg prøver så lige at filme igennem, jeg kigger, der beklager, at det ryster en lille smule, men det er lidt svært at bruge den her mod her. Men prøv lige at se den. Den står desværre stadigvæk en lille smule væk. Jeg håber, I kunne se dem ordentligt. Ej, det var vildt fedt. De var lige derinde, men de var lidt langt væk, men jeg prøvede at filme gennem min håndkikkert. Men jeg tror, det var okay. Men jeg er lige kommet ud i stedet nu her, hvor de rigtig har lagt og taget et sandbad. Og jeg kan se, de roede rundt. Og nede mellem alt det her. Der. Kan I se, hvad det er? Det er en stor flåt, som har sat på en bison. Det vil sige, der er bisonblod herinde i. Fedt nok. Jeg leder lidt efter, om jeg kunne finde et lille stykke uld fra dem, men nu må vi se. På helt klassisk bisonmaner, så stod de inde i en tykning, eller lige ved siden af en tykning, så de kunne gå ind og gemme sig. For selvom det er store dyr, som jo nemt kunne rende mig ned, så er de altså bange for mennesker. Og man skal også holde en god afstand til dem. Men tiden er ved at rende ud for mig. Jeg skal tilbage til højskolen, fordi vi er jo også kommet for at arbejde. Vi er jo ikke kun kommet for at se bisoner. Men det var fedt. Det lykkedes. Yes, der var nogle flere. Vi har lige fundet tre stykker mere, der går ud i solen. Denne gang der er der køerne, altså hunddyrene. Og jeg filmer altså stadigvæk gennem mit kigger, for de går lidt langt væk. Så er der blevet en tidlig aften. Det var en fantastisk tur, vi havde i morges inde ved bisserne. Ligesom jeg egentlig havde sluttet af og sagt, nu skulle jeg altså til at hjem af, så fandt vi en flok mere. Der mødte jeg lige tre andre naturvejledere, og der fandt vi lige en flok på faktisk fire køer og så en tyr. Så i alt havde vi faktisk 9 bisserner, vi så derinde. Så det var... Jeg klager ikke, det var rigtig fedt. Men nu er jeg på et andet sted hen. Klokken er nemlig lige nu her 5:30, og jeg har lige en god time, inden vi skal til middag. Så jeg har et sted, som jeg får at vide, det skal man opleve, når man er her på Bornholm. Specielt når jeg bor lige ved siden af det. Og der er et skilt lige her, hvilket man kan tænke, det er et sted, hvor jeg skal råbe, hvad drikker Møller? Kan jeg gætte, hvor jeg er henne? Ekodalen. Jeg var nede og se, hvad det er for noget. Prøv lige at se. Er det ikke fedt? En mega lang sprækkedal, som skulle være 12 km lang. Og nu er jeg nødt til at gøre det obligatoriske. Når man står her i Ekodalen, så skal jeg nu til at råbe, hvad drikker Møller? Okay, den sagde ikke helt øller, men I ved, hvad jeg mener. Men jeg vil lidt længere hen, for jeg kunne høre, der var en sti over, så man kunne komme lidt tættere på den her fede klippevæg. Men prøv lige at se. Og så med solen i gang lige herovre, så går ned bag bjerget. Fantastisk, mand. Det skulle jeg lige have mødt til at kigge mødt på. Eller jeg vil lige dele med jer. Men jeg fortsætter lige turen hen her, og prøv lige at se det vejr her. Det er jo fuldstændig fantastisk. Vi er sidst i april. Løvesangerne synger, gærdesangerne synger. Jeg havde en vendehals inde ved bisserne. Jeg havde 5 trætter før overflyvende. Jamen altså, det er fantastisk. Så I skal i hvert fald huske, tag til Bornholm. Der er noget med det der med, at det er solskinsøen. Jeg har ikke oplevet andet end solskin indtil nu, men jeg vil lige fortsætte henad. Jeg er nødt til lige at stoppe igen. Får I prøve lige at tjekke her? Overalt langs stien her. Der står der bare ramsløg. Overalt. Og længere nede, der stod der skovløg. Jamen altså, det er et fantastisk sted. Jeg kunne godt lige bruge lidt flere dage, men jeg skal allerede hjem i morgen. Lidt øve, men jeg vil med at nyde det, så længe det var, eller så længe man er her. Så det er bare videre. Nu står jeg lige midt i dalen, og lige herovre kan jeg komme helt tæt på klippevæggen. Det er jeg simpelthen bare nødt til. Der er et eller andet sådan instinkt, om man siger bare, jeg er nødt til at sætte min hånd på klippevæggen. Det er nødt til, så jeg skal lige hen til den. Så, nu kan jeg plante min hånd på Ekodalens klippevæg. Prøv lige at se sådan en væg der. Eller klippevæg. Vildt fedt. Og jeg kunne se lige herhenne, der kunne man vist sådan, selvom hvis man ikke er en stor bjergbestiger, og det vil jeg ikke sige, jeg er, så kunne man komme op af herhenne. Og det, I skal lige se den her klippevæg her. Den er helt vildt fantastisk. Prøv lige at tjekke det landskab. Det er jo fuldstændig fantastisk. Det skal jeg altså, jeg er nødt til lige at... Og jeg er nødt til lige op og kigge, hvordan det ser ud heroppe af. Ej, men hvor er det fantastisk det her, mand. Prøv lige at tænke på, hvis man havde sådan nogle store klipper hjemme i haven. Ej, det vil altså både insekter og firben, alt vil bare elske at have sådan et landskab herhjemme. Og det har vi altså bare ikke, hvor jeg kommer fra, i det flade Jylland. Så det er bare med at nyde det, mens man er herovre. Eller mens man er herovre, hedder det. Der er faktisk lavet sådan en fin trappe. Der kan man godt se, der har altså været mennesker her, må man sige. Og sat deres præg på det.
Ej, hvor er det fedt her. Hold lige tjek den natur her, mand. Og der er bare en evig fuglesang heroppe hele tiden. Og der var lige en gærte, som udder en solsort, der flygtede. Og lækre bøgeblade. Uft. Jeg tror lige frem allikerne. De yngler ind i klipperen herovre. De flyver i hvert fald rundt her. Kan vi komme tættere på dem? Det ser vi heller ikke derhjemme. Alliger, der yngler på klippevæg. Der kommer en mere ud. Ret fedt. Men jeg tror, jeg går resten af vejen deroppe af. Det tror jeg, hvis jeg er nødt til. Jeg tror ikke, I behøver at følge med hele vejen op. Jeg puster og puster også. Kondien er ikke til at klatre i det her sindssygt fede landskab. Men jeg tror også bare lige, jeg er nødt til lige længere op af. Og så tror jeg også, at jeg skal smutte tilbage og i bad og gøre klar til middagen i aften. Så umiddelbart, så tror jeg lige, at for naturnørd i dag, jeg skal nok finde på et eller andet, tror jeg, i morgen på den sidste dag her på Bornholm. Men for lige nu, så tror jeg, at vi siger cut.